God aften, mine damer og herrer. I dag har jeg besøg af Maria Flint, og hun vil fortælle lidt om sit skoleprojekt DM Sol. Selvfølgelig vil jeg det. Vi har i de sidste 3 uger arbejdet på at få mere skygge i indskoling på vores skole. Vi har været dernede og taget nogle billeder af deres legepladser, og vi har fundet frem til, at der var omkring 3-4 steder med skygge ud af omkring 10 steder. Og indskolingen virkelig trængte til skygge, så vi har blandt andet interviewet vores viceinspektør og givet spørgeskemaer til de små i 2. og 3. klasse, og så har brugt en del tid på at få skolen fed video sammen. Jamen, det lyder jo til, at I har gjort en del hårdt arbejde. Jeg er spændt på at finde ud af, hvordan det vil gå for jer. Held og lykke. For at være helt ærlig, så kan jeg ikke svare på, fordi jeg var ikke med dengang, at skolen blev bygget. Men når jeg ser på udeomgivelserne, da jeg startede for 4 år siden, så har det ikke været tænkt som noget, der var vigtigt at skabe. Så nej, det tror jeg godt, jeg kan sige, at der blev der ikke tænkt på, at der skulle etableres skygge. Nej, ja, det vidste jeg godt. Så ja, det er jeg faktisk godt klar over. Nej, det kan være, du vil fortælle mig den. Nej. Nej, det vil vi absolut ikke være skyld i, og og vi vil også gerne være med til at se på nogle muligheder for, hvordan vi kan få skabt noget skygge. Fordi jeg kan forstå på dig, at I har været nede og se på legepladsen nede ved indskolingen, og I ikke rigtig kan se nogle muligheder for at kan søge i skygge. Så vi vil gerne være med til at se på, er der behov for at få skabt mere skygge, og eventuelt også nogle gode idéer til, hvor og hvordan det skal skabes, så er vi meget lydhøre. UV-strålerne gør, at man kan blive disponeret for kræft i huden. Den mest udbredte kræftform i Danmark er kræft i huden. 13.000 nye danskere får kræft i huden hvert år. Vi har nu givet vores forslag til Jes, og så håber vi, at han kan bruge det til noget. Vi har gjort en forskel, og det håber vi også, I vil gøre.